mennesker er grupperet, ofte etager eller gang ud fra venskaber og alder. Der er altid minimum et voksenværelse i en gruppe. Hvert værelse har en kontaktvoksen. Inden vi tager afsted, er unger i grupper på cirka 4 tilknyttet en kontaktvoksen. Denne hjælper ungerne indbyrdes, hvis der skulle være uoverensstemmelser. Hjælper dem i seng, holder deres telefoner og sørger for deres grundlæggende velvære på turen. Det er som udgangspunkt velkommende, de kan komme til, hvis de skulle få hjemve, eller hvis der skulle være noget specielt med hensyn til medicin eller andet. Bemærker, man kan komme til alle voksne på turen, hvis der skulle være noget. Vi oplever, at ungerne ofte ringer hjem, hvis de bliver ulykkelige eller får hjemve. Vi forstår selvfølgelig, at det er rart for begge parter at have sin elskede i rør, men det hjælper sjældent på lang sigt, og det er begrænset, hvad en forældre kan gøre for barnet fra den anden ende. Her opfordrer vi forældrene til, at I henviser jeres barn til de voksne. Hver aften holder voksengruppen møde, hvor der evalueres på den forgangne dag og lægges en plan for den næste. Vi ser blandt andet på nybegyndernes fremskridt og udfordringer og fordeler, hvem der hjælper den videre, og hvordan vi diskuterer løsninger til almene udfordringer, som opstår mellem ungerne, hotellet og dets andre gæster eller andet, der som regel noget at tage fat i. De forskellige opgaver, så som vægtning, skistaltshjælp, turledere, afkrydsningsposter, og hvem tæsker ungerne i stikbold, bliver fordelt, og morgendagens orientering forbevæges. Hvem er hvor? Der bliver holdt styr på, hvor folk er ved hjælp af afkrydsningslister. En voksen har en liste på hotellet og holder styr på, hvem der er tilbage, når vi skal ud om morgenen. Vedkommende er bagtrop og tager på pisten med det sidste hold, som er tilbage. En voksen har en liste med på bakken og har ansvar for at tjekke folk ind i løbet af dagen. Klokken 12 skal alle forbi vores base på pisten og krydse sig. Hvis de skal på en længere tur, bliver det også krydset af. Man er altid i en gruppe på minimum 3 personer på pisten. Når vi skal hjem fra pisten, skal der også tjekkes ud. Lifterne lukker klokken 4, så folk begynder som regel at tjekke ud og tage hjem i grupper omkring klokken 3, klokken 3, klokken 3. Klokken 3. Klokken 3, klokken 3.